Velkommen til DRHD, Danmarks første public service tv-kanal i high definition. Vi sender tv-oplevelser i den bedste digitale kvalitet inden for blandt andet film, dokumentar og sport. Med DRHD kommer du endnu tættere på virkeligheden. Om lidt med Yang Atubatangs svimlende flotte film om klodens tilstand. Senere er grønne og røde pister strengt forbudt område, når verdens bedste snowboardere laver halsbrækkende tricks i verdens dybeste puddersne. Og så forsvinder is og sne og bliver erstattet af sol og varme. Du kan opleve sommertiden på Nordpolen i vores fantastiske planet i aften 19.10. Nu på DRHD viser vi filmen Home. Den verdensberømte fotograf Yang Atubatang er kendt for sine billeder fra luften. Og som du nu skal se, er det netop herfra, at man kan se alt det på vores klode, som vi mennesker står til at miste, hvis ikke vi værner om den.